Gjort? Hey. Pharmacy. Ja, det er hvad hedder det? Okay. Diva nice. Winston. Lucio. Ja, det gør jeg også, du. Ja. Sådan Tracer. Og så fræser vi ind i bare op på high ground. Ja. Og giver dem smadrevang. Okay. Åh, fed. Joket ham der lige med mit navn. Hva? Ham der i chat. Think so. At det rig... Sort humor sådan noget. Ikke det, folk skulle også helt hydro og sådan noget, det er ikke sjovt. Vapning på mindreårige. Gik Algar Gris. Ja, det ved jeg godt, bro. Back. Wee! Nå. Pause. Det plejer at være noget godt. Det var mango. Jeg kunne ikke klare presset. Kysser og en crosser. Sjovt. Jeg lavede en bak. Ej, okay. Ja, yeah, den kommer det, når man har overlay på. Ja. Kan vi godt? Ja, det kan vi godt. Så kan jeg lige varme lidt op og... Jeg kan den der havde user disconnected from your channel. Det var stand-in. Det var cases. Jo. Jo, han var det ikke hans mic, der fuckede op eller andet? Han er i lobbyen. Fail. Move to your channel. Yes. Ja, alle jeg stemmer, de laggede før, så jeg disconnected lige til. Du laggede. Alright. Jeg er med. Jeg hopper lige her på serien. De står ikke highgrounden, de står bag os, tror jeg. Altså highgrounden. Ja. Så gå højere. Venstre side. Gå højere, okay, vi går højere. Og så dive over. Okay, de har Risa Roadhog. Okay, det er lidt hårdere, der er vind på dem. Skal vi prøve at se, om vi kan få den møse først? Ja, jeg er i gang. Mau, shit, det er et nyt system, der er kommet. Hun er her i midten. Hvor man tørner, vælger ind, hvad man kan. Kan få den her med? Kan få med? Det burde vi kunne. Med en. Nice. Okay, jeg hopper op til Soli, Han er værst. Hop op til ham nu her. Fuck. Han er ikke gået heal. Ja, møse, jeg er ikke nogen healer. Bridget, der er næsten alt. Kan jeg... Hallo? Ja. Fuck, man. Jamen, han er low. Hvad fuck? Jeg tror, du er inde for vores hold, det her. Ej. Jeg har næsten alt. Ej. Hvis vi står samme sted, så gør vi bare det samme. Ja. Jeg tror, jeg kan bruge en frem, jeg kan dræbe. Ja, vi står samme sted, vi står samme sted. Ja. Ej, jeg varmer bare, jeg tager sådan nogle arcades. Sådan noget 1v1 og sådan noget.
User in your channel timed out. User in your channel user disconnected from your channel. User in your channel timed out. Connection lost. Yes. Connected. User entered your channel. Yeah. User joined your channel. Hello. User was moved to your channel. Oh. Hello. Hvad er sådan der? Hello. Ja. Vi mangler Eagle. Det er Theos. Hallo. Lækket jer, ja, så der er bare kun mit. Jamen, jeg, altså, mit Theos, det er... Det er helt lagget. TS lagget. User was moved to your channel. Hej. Hello. The fuck? Ja. Yeah. Yes. Okay. Discord næste runde. Jeg smager og... Hvis jeg døde. Lukas skrev, at der er DDoS angreb i gang. Måske. Ja. Okay, hytter, jeg forstod, at jeg ville have os helt bag om pointet. Okay, vi er nødt til at køre nu. Vi er nødt til at køre nu. Ja, deres mercy er nede. Okay, okay. Jeg var med. Ja, okay, køn, køn. Bare dive på den. Okay, okay, okay. Jeg er low, jeg er low. Du er oh shit, jeg er død. User joined. Det er lige meget, det virker for os, så det er fint. Ja, der er soli her værst, soli til venstre. Kan du rest? Venstre på den. Nej, det kan jeg ikke. Jeg er på soli, han er død. Vi skal have Mercy Bass. Hun hopper ind nu, hun er ind. Det er just, hun er bag, ja. Jeg skal tage den der Warthog. Fuck, det er freeze. Kan du gå, Roadhog? For mig. Okay, der er pitchet. Ej, nu gør det det igen. May. May. Nice. Kan vi rykke til Discord, eller hvad? Det er ikke, vi kan. Ja. Hvad? Ja, de kørte sammen. Tog jeg et, HB? Ja, det var den. Op til ham. Fuck, der er en Mercy. Ja, Mercy stumper. Mercy. En, flash. Hvem tager payloaden? Der kan jeg ikke kigge sådan, tage den. Det er to. Jeg kommer med payloaden nu. Okay. Jeg er på Bridget her. Jeg er på Risa. Risa 1, Risa 1. Bridget. Hun er hopper tilbage, Risa 1. Ja, Risa død. Jeg reaper nu. Ja. Jeg skifter. Okay. Connection lost. Ja. Connected. User entered your channel. User entered your channel. En gang til, så stopper vi. Så må vi tage endgame.
Eller et Discord. Jeg vil foreslå, at I hopper på Discord med det samme. Det kan I lige så godt bare gøre. Har I elimineret en? Jo, jo, vi har. Super. Fantastisk. Det skulle du have været med fra starten af. Ja, ja. Så giv ham den lige. Link her. Hvad hedder det? Ham, vi skal også lige have Eagle og... Og Casus ind. Jeg hopper derind. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Jeg prøver lige igen. Hallo. User disconnected from your channel. Nej. Ja, nu skal jeg have push to talk til jo. Skøn, ja. I skal lige whisper det personligt til mig, så kan de ikke se linket. Jamen, goddag. Hej. Det var da Kæsus. Altså, Egil, er du i tvivl om, hvem du skal gå på? Nej, men jeg var bare i tvivl om, hvem der var det. Ja, det er kun mig, der sidder og siger target. Nej, vi mangler Casey. Er du ikke sikker? Jo, det er bare mig, du skal følge. Okay, fint. Ja, ja. Burde ikke have spurgt dem, om de var klar. Men det er jo i gang med det. De vandt i hvert fald fighten, så de klarer den. Jeg tænker, okay. Vi skifter comp. Om ikke andet skift Saren og Herb, de vil du. Jo, så bare I er jo skift til en, til en Reinhardt. Skal jeg til Soldier? Hvad gør man stress? Ja. Ja, jeg holdt. Ja, okay, så kører vi bare. Okay. Spam med Rissa Shield. Reaper her, tøjer lige her. Reaper. Okay. Og spam med Rissa Shield. Ja, vi kan broke her. Nice, let's. Oh! Broke, sidste. Nice. Oh, boy. Jeg har stadig en soldier et eller andet sted, jeg ved ikke hvor han er. Har I sikker ham? Nope, han er high ground eller sådan noget. Nå, prøv lige at holde øje med ham. High ground er clear. Han er væk. Ja, nå, jeg skød ham i starten af fejlet. Du skød 3 på payload i stedet for at rende rundt. Okay, de kommer nu. Der er Solja, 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 Bridget, kan vi få Bridget, kan vi få Bridget? Mercy, Tvendsel, Mercy Pillow. Hold. Mercy Tvendsel, med 101, 101. Hun er halv, Mercy halv, nice. For Rodok. Vi har en Tracer bag ved os. For jeg kan Reaper. Hej, stjæler du mit kill? Eagle, når du har brugt ult, så skift en sejr. Skifter også til Ryan sejr, Hanzo. Ja. De er stadig Reaver. De er kun Mercy og Brigitte som hele dagen. Ja. Jeg skulle bare dræbe Mercy. Mercy er ind i det der rum. Bridget, hun er overstander. Nice. Jeg charger. Mercy low. Han ligger ned. Mercy har lane.
Han så en, han så en. Pinder sig, pinder sig, sig ud, sig ud. Ryan, kan vi få fokus, Ryan, fokus, han vil gerne shatter, han vil gerne shatter, han er shatter. Jeg lover, han lover, for Ryan, for Ryan, for Ryan, for Ryan. Nice, han død, Reaper. Nice, nice, Reaper, for Reaper, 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 Reaper. Mercy, kan vi få Mercy, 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 for Mercy, for Mercy. Nå, mig vandet. Bridget, Bridget punk, Bridget punk. Nej, Reaper i stedet for, Reaper på A-lop, Reaper på A-lop. Bare Reaper, Reaper, Reaper. Øj, øj, øj. Ja. Oh, jeg er shatter næste kamp. Det er 40 sekunder. Det har en Hanzo, der står på bussen. Han tog død. Mercy, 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 hun er inde den. Nej, jeg var ikke gang med at bruge alt. På Mercy, for Mercy, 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 Mercy. Genji, Genji. Hun er død. Mercy død. Hun er Bridget. Genji low. Ryan low, Ryan low, Ryan low. For Bridget, for Bridget. Jeg er så fucking død. Her der kører vi Rotor Racer Soldier. Senyata. One version. Just a soldier. Yeah. Og så stiller vi os op high ground, tænker jeg. Og så laver vi, hvad hedder det, så Jero og Iglis vil snakke sammen om det der hook combo. Hvad hedder det, med pull og hook. Hvilken high ground? High ground venstre. Der var statuen. Den der jeg skød på. Ja, den der er længst fremme. Ja. Er du fucking seriøs, altså? Fuck du bad, Bak. Amen! Nej. Ikke hjælp hende, ikke hjælp. Hvad er? Kan man godt skubbe? Endelig. Ah. Hvorfor er der ikke en laugh emote? Amen. Det var trist. Nej, fuck. Hej, se, det er mig. One. Attackers incoming. Defend A. Det er Toya, Diva, Bridget. Fokusere den der dyrlæn. Prøv at pulle med, pulle den pulle der. Fokusere det, fokusere det. Sejr, Pablo. Kommer Reinhardt, det er også en Reinhardt. Kører de 4 tanks eller hvad? 3 tanks? De gør 3. Fokusere det Reinhardt der. Jeg ved ikke, jeg faldt ned. Oh ja. Jeg får fuld til at komme op. Er du oppe nu, Eagle? Ja, jeg er oppe, ja. Okay, jeg prøver at pulle her, prøver at pulle her. Flyt til disk. Ja, vildt, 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 vildt. Okay, de løber på, vi skal også løbe på. Jeg er på. Måler en bag os. Okay, det var en, det var en. Du er så low. Få en, få en, få en. Ryan, Ryan, han er oppe bag os, han er oppe bag os. Bridget, Bridget, Bridget. Punktet, punktet, punktet. Ja, ja, jeg er på punkt, jeg er på punkt. Åh, jeg lå. Skud an, skud an, skud an. Bare dø, bare dø. Oj, oj. Eller, kom ud. Nej, de går 3-3. Og fald lidt tilbage, Riku. Kan du nu, eller? Åh, oh, fuck. Jeg vil dø. Skal vi lige få den der mech der? Det er Murrow nu. Skal vi holde op i high ground her? Ja. Ja. Der holder. Puller her. Der er Brigitte. Okay. Nice. Jeg skyder lidt Reinhardt, han er på payload.
Justin Bitt, de lige har brugt til at tilgå til jer. De var low. Mercy disk. Hvis jeg kan... Han er trapped, lol. Hun død. Skal vi holde... Skal vi gå tilbage? Eller skal vi... Ja, gå lidt tilbage, gå lidt tilbage. Okay. Vi holder high ground igen, ikke? Go. Jo. Så jeg får langt tilbage heller, hvor du har mig tættere på. Hvor er du? Bare der, hvor du er nu. Okay. Jeg ulter også her. Kører runner, de kører bag. Og de kører op for mig, lidt. Jeg har shield op her bagved. De kører forbi nu med payloaden. De vil lukke. De er væk. Nice, det er væk, nice. Tak for healing. De skubber payloaden, Right, Sej, på payload, sej, payload. Tag Bridget. Hun er low. Jeg var bare inden for det her. Jeg løg. Du får dem. Sygt. Bare kom high ground igen. Eller... Jeg skal skubbe payloadene tilbage. Ja, den er meget tæt på point. Har de for eagle? Ja, tak. Har de farmis? Er det kun Farrah? Pull up her. Hej, jeg bliver ned. Og hopper ned. Åh, fuck. Giver ikke nogen mag. Nice. Ah, jeg er død. Farrah bagved, hun er oppe. Nice, vi kan gøre godt. Ja, pull ham. Okay, nice, hun død. Ja, det fucked up. Ja, Ryan. Han shatter ind i min shield. Ja, så er jeg. Tag Whitehall. Ja, prøv en. Vi kan pulle D.Va, nej. Okay, jeg har ulti næste faktisk. Bare lige have den rape der. Okay, så vil jeg prøve at fokusere D.Va. Jeg kan ikke finde noget at gå. Er der en, der kan kigge, så jeg kan lukke mig til? Farrow til højre. Det er også en murder. De vil komme. Marlow. Tracer sætter på, at han bare sidder. Ja, stop. Ej, det var mit fejl. Åh, jeg dør herovre. De vil lukke. Marlow. Vi vil gøre et fucking chest. Står på bank. Gå ind. Tilbage. Skal jeg skifte road? Tracer disk. Er det... Tracer disk? Du kan skifte til en D.Va mod Farrah. Okay, så kan du skifte til en Kree. Tracer har en bagved. Måske jeg kan jump ud. Okay, de har... Rank. Bye. Farrah bag os. Vi har ingen healers. Heldig chat med skjold, da hun smed der sted. Vi fik nogen mag. Nice. Stor. Nice. Nice block. Vent, hvad? Nice. Jeg kan bare nemt se den der blot. Er vi det? Så, okay. Åh, oh, ja. Okay. Pull again her. Bare. Ja, Genji nu i stedet for... Før. Det er som fejl over. Tracer disk. Nice. Jeg sætter med skyld længere tilbage. Pull Ryan, help. Ryan, han charger, han død. Nice. Nej, det er løgn.
på lige om lidt, nej. Nu er den her mag igen. Fraser kommer bagfra, helt bagfra. Ja. Yeah. Hjælp Jumper. Nej, hun er... Han er trapped on. Skyld på Reiner Chiller, skyld på Reiner Chiller. De vil komme op til mig. Nu kommer bagved, Fraser. Ja, jeg har dig. Reiner, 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 Reiner. Ulosser, ulosser på. Hello. Få den Reiner, få den Reiner. Rejs. Jeg bliver ultet af en Moira. Det var mig. Baby. Okay. De har et sidste push nu. Vi har to. De har brugt Moira, så de hacker ikke. Wow. Nej, de kan godt have Blade, kan de ikke? Hvad? Jo. Kan de godt have Blade? Jo, kan de godt. De kan også godt have Devolt. Og Devolt, ja. Jeg tænker på Reiner også. De vil komme op til mig som altid. Okay, get this. Focus on Ryan, focus on Ryan, shield him. Diva low, Diva low. Face up, face up. Nice. Okay, Diva, hun er så low. Diva. Run this. Hey, nice. Lol. Nice, for Moira. Tracer, come on. Okay, okay. Come back on. Åh... Oh. Den sad lige ovenpå. Nej. Hvad? Dommer. Åh, oh, wow. Ej, jeg skal bare stemme. Jeg er der. Så er det dem, der skal vælge. Sidste map, er det lige jungle, eller hvad? Jamen, det er dem, der skal vælge. Nå ja, jamen, det er sidst. Det er sidst. Så henter jeg et eller andet. Shanghai. Nej. Er det Hala Mura eller Legion? Magt er ikke, hvis jeg har... Ja, Legion! Yes. Eps. Yeah. Now arriving at Lijiang Tower. Her er der... kører vi Pharmacy? Lysshow.
Winston Diva. Og... ja, Casus, du tager, du tager buff før. Ja. Back. Hej. Jo. Farvel, eller? Hvad? ikke noget. Nej, så skal du ikke for shit, så. Skal vi løbe lige på dem, eller venstre om? Lige på. Nej. Okay, jeg er Genji. Ja. Ja, hop ind her, hop ind på Genji. Hop ind på Genji her. Ja, send jer der møs. Send jer på send. Nice. Jamen, frem. Ja, med igen. På Ryan, på Ryan. Ryan. Nice. Møs Ressa. Ja, hoppe på send igen, send igen. Sej, sej. Møs jer slå. Okay, kan de høj, kan de. Vi tager punkt ud. Vi kan det, fikkende. Og ja, vi skal have punkt ud. Hold da, Iken. Der er slet ikke nogen grund til at være i mech. I hvert fald ikke, når man havde Eagle om, hva'? Jeg ved ikke, hvor grund til. Ej, nu er det jo soldier til mig. Nej. Genji halv, Genji halv. Hold nu egentlig på vejen her. Sej en. Kan vi få Ryan to, han er alene. Ryan halv. Han er død. Der var sendt over til højre. Sådan en. Nice. Sejr. Sejr er ikke nogen pøtte med folk. Sejr en. Nice. I need healing. Ja, vi er ja. På vej tilbage. Jamen, vi er kommer nu. Ja, de har soldier nu. Er de gørs det før? Ja, det havde de også sidste. Nå. De er stadigvæk soldier. De går om på dig. Ja. Jeg har dem. Hvad er det? Jeg kan ikke se dem. Nej, jeg kan ikke flyve. Fuck mig. Jeg kan ikke flyve. Jeg på selv. Send transfer, okay? LOL! What the fuck? Det er en ny range. Hvor stod du her, den hytter? Jeg stod helt om bagved. Den nye range for det her ult, det synes du er dumt. Shit. Åh ja, du kan nå sindssygt langt jo, det er rigtigt. Hvor står du henne? Jeg står her, cirka. Okay. Den her lille trappe. Er der kommet en ny range? Okay, de kommer nu. Nu er der bare gået op, jeg hopper ind nu. Han går send. Send det halv. Send det ud. Nice ult. Oh shit, de ånder på mig. Fine. Hvad har den nu? Jeg får rein. Han kan dø. Han død. LOL! Der kommer en soldier nu. Kommer en sejr? Frygtelig nå det. Nice. Her kører vi egentlig bare det samme. Kan jeg prøve at køre Genji, eller skal jeg bare blive? Du kan køre Tracer. Skift Versus så måske? Nej, jeg kan køre Pharah nu. Okay. Jeg tror, du er omvendt. De er også færre. Ja, de er også færre, ja. De kører samme vej. Ja, de kører modsat. Nå, ja. De har Ryan. De har sendt Ryan. Færre alene. Og Mercy. Færre død. Ej, slags.
Vi kunne have punkter til at solge også igen. Kom ind. Send, kan jeg send. Åh, der er solge low. Ja. Der er Mercy også low. Jeg er på send. Slå mig. Mercy ind. Like Mac. Ryan. Solge low. Good. Mercy low. Fucking stun. Mercy, nice. Jeg er død. Oh. Den kan vindes, kan den ikke? Den kan godt vindes. Nej. Er det kun, jeg tror kun de to tanks? Nej, det er også. Okay. Vi skal nok ud. Ah, men jeg er så fucking uheldig! Jeg er åndestort efter det her. Jeg tænker godt, vi kan køre venstre. Det er ikke noget til at boob. Okay. Ja, det er rigtigt. Nice, jeg hopper. Der var sendt. Kan vi opsende? Han er bag Ryan. Skal vi bare tage? Hopper du. Nice. Solo her bare. Mødsel. Nice. Kom Ryan shot. Kontakt. Jeg har ikke en flashbang. Jeg tror, helt holdet er dødt. Bare hoppe over i. Jeg troede, vi vandt. Det troede jeg også. Godt arbejde, Jesper. Nå. Og grab. Keyboard grab, shatter, hvad mere? Okay. Jeg har ikke keyboard mere. Men så kan vi godt, køre ind og vinde nu. Ja, de er ikke store altså. Ja, de er jo. Send ind i huset. Hop ind i huset med selv. Send ud. Nej, solo, ja, han er ude i huset, nu. Er det ikke bare Mercy? Jo, for Mercy. Fik McCree, jeg fik mig screen. Hun nuller. Tag den Reinhardt der. Mercy er low. Reinhardt er low. Jeg har point. Nice. Ja, der tager jeg lav på point. Åh, hun er helt værst. Hun er død. Mercy is all that done. Okay, nice. Jeg vil holde værst. Send, helt værst. Kommer nu. Nice, der er McCree også, Nice. Stall. Åh, ja. Det er også farligt at stall Reinhardt, for jeg skal den på shadow. Skal se, den har han sgu nok allerede. Ja, det kan du være med. Sorry, jeg har det. Det er lidt farligt at stole, Ryan. Han kan shatter. Sidst tænder de push-in. Ja, de er på broen nu. Har de 12? Lidt langt. Jeg hopper ind. Jeg hopper Mercy. Nice. Mercy, nice. Ryan. Rank it up, okay. Sej. Han er død. Sej grabbet. Sej er død. Nice. Nej, jeg elsker dig. Sej er lige nu. Okay. Jeg vil godt. De har stadig kvælser, er det ikke? Tak, vær klar på. De går rundt om. Ja, klar bare til dem. Når de er forbi stenen, så kan vi godt hoppe der. Er jeg klar? Hop på send her. Send her lige. Han transfer. Okay, så har jeg mit ud. Oh my god. Er du død? Jeg skulle egentlig føre den her væk. Huge! Så. Jeg creaker bagom. Jeg prøver, prøv at se det, hvor er det dumt! Jeg venter bare sådan rimelig lang tid. Jeg skal lige se det på video igen, det der, så tænder de går op. Jeg sørger, jeg skal. Det var fucking griner, mand. Det der mega lang divold, eller noget. Jeg forventede bare big plays for den der divold, og så landte den bare under broen.
Men nu har jeg lavet så mange andre gode divuls, altså helt ærligt. Det har du. Du har lavet nogle, du har lavet nogle vilde uls. Altså, jeg kan godt spille lidt over træning, hvis der. Jeg kan også godt. Sniv. Ja, vi kan godt tage en til. Det var bedre på. Lad os bare tage en til. Det var fordi, vi, det var egentlig, hvis vi er fuldt hold, tænker jeg, så er det meget godt at få snakket om det. Games der. Men... Jeg det er også med i forhold til, hvis du har noget, tænker du gerne vil sige til os, altså, så kan du også komme nu. Hvor er vi alle sammen bad? Ikke lige mod. Jeg er root. Ja, så er det route 66. Ja. Jeg er næsten noget big bad rotations. Nej, så kører vi vel bare med undsatsmappen igen, eller nu? Ja. Ikke noget, du selv at se, hvor den landte hen? Ja, lige til sidst. Du kan bare sætte bare røgnet ned, altså tænke på, ja! Huge bomb! Åh, ej, det er da dejligt. Så længe du også har de andre divuls, så er det helt fint. Og mit med 3! Så er der, der kan veje det op. Har jeg din Kree? Nej, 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 har ikke din Kree. Okay, pak væk. Skal jeg spille Orisa, Hydro? Vi kører Rhino Orisa. Oh, ja. Og så en Bridget. Hvad vil du spille Eagle? Det er ikke nogen. Skal? Nej. Og så bak på en Mercy. Og så Snowfox på en Senyadia. Ja. Senmaster. Og så vi skal have en Bridget. Skal vi have en Eagle, Ryan? Vi skal have en Eagle et eller andet. Vi skal have en Eagle... Oh, et eller andet. Det er fint nok. Jeg bliver snart til tank, for nu er jeg rigtig sød. Hvem kan jeg se en slag? Nej, hvem skal spille Ryan? Hvem skal spille Risa? Så er det Ryan. Det... Nej. Jamen, altså, det... Jeg ved ikke, hvem der spiller bedst, hvad? Jeg er ligeglad. Så jeg spiller bedst af begge ting, nå. Det er bare det, som det er her. Ej, det kommer ind på, hvad du helst vil skifte, hvis det går galt. Ja. Så bytte lige en omgang. Bytte en omgang, så... Vi skal bare bytte rundt, du skal ikke tænke over det, han siger. Altså, bytte en omgang, bare lyt. Han siger bytte, det er bare, du skal lytte til det. Ikke resten. Kanske spiller du... Ja, sådan der. Ej, det bliver vildt, det her. Det skal være ligesom i kombi dag. Au. Er den Hanzo her? Ja. Hanzo Mercy på. Hvorfor kan jeg ikke komme op? Jeg er tyk! Mit shield går ned om lidt. Kan vi få et Orisa shield? Der er allerede... Mit shield helt nede. Jeg kan ikke. Der er en Hanzo bagved. Rindlo. Nice, der er Mercy. Jeg reloader. Altså, vi har ikke om. Jeg kan ikke se en skid. Mercy er venstre, hun er død. Her, Hydro, enten så får du shields, eller så kan du se noget. Han er halv oppe på runen, alle halv oppe på runen. Three. Hjælp mig. Hun er ned. Jeg får tjør pinde sejret. Hallo, bare sæt. Sejret ud. Dude, jeg kan ikke rigtig komme op for at sætte den. Hvis jeg ikke kunne sidde i hovedet. Hanzo, han retreater. Du kan bare se, at jeg havde pil i shieldet. Stort shield. Perfect. Han kendte til venstre. Kendte helt til venstre. Nede i det lille rum. Lille. Han har Discord dog. Han har 1 HP. Kom tilbage, Bridget. Kendte op ud. Han er halv. Han er 1 HP. Oh!
9000 IQ. Han tog bag os. Han er ikke. Nice. Kan du være så? Kæft til lov. Lol. Nej, det gør jeg ikke. Jeg shatter bag, Tryk 2, kan du rest? Jeg kan ikke. Run, run. Han er sikkert shatter. Kan vi holde Bastion? Jeg blokker. Hvad fanden? Nice. Foran, åh, du er vildt. Klassisk. Ja, jeg har sgu lært noget nyt fra broen. Hvad? Mercy disk. Mercy low. Mener du, at du vågner op? Kom, Bastion. Jeg har en Pharaoh. Genji Bass. Hvor har de Pharaoh? Disk. Nice pull. Den er Mercy nu til venstre. Mercy, hun er over tøj nu. Hun er sammen med Sire. Pinder sammen. Mercy på gold. Nice. Der er Sire, hun er halv. Hun er... Det skorter. Han er en. Sire, run point. Ej, hvor er det umådeligt ulækker. Flot dans. Tak. I'm simply following my programming. Jeg skrider Moody. Okay, vi skifter. Eagle vil gerne have dig på en på en sejr. Det er helt skrækt gå. Jeg er det så stille, der er her. Nej. Kan jeg, må jeg skifte, eller skal jeg blive så? Get the high ground. Jump first. Hvad hedder det? Ja, du... Ja, Junkrat, du kan godt købe Junkrat. Det er spam. Junk game. Jeg har shatter. Brian Hell. Shatter ham? Nej, fik en. Nej, det kom bag. Disk. Jeg tror altså, I skal back ud, drenge. Fuld back. Nej, men tilbage, fuld back. Ja, okay, bare kør med Bridget og... Bare så kører med Bridget en gang mere, hvis vi har holdt på. Ej, der er en trap. Pin os ud, pin run. Run low. Ja. Der er en tilbage, helt op til, hun er alene. Mercy low. Mercy disk. Mørs ned! Jeg charger her! Ryan, disk! Ryan! Sejr! Ryan, disk! Genji højre. Jeg går... Junk over til højre sammen med Genji. Pæle går til højre. Moira! Lock! Nice. Ryan, disk! Jeg holder højre side. Jeg går Ryan til venstre, Ryan til venstre. Junk over til højre, junk til højre. For junk. Nice. Fuck, hvor jeg risser kill det. Hvis du spiller Doc Ryan, så kan risser godt blive sjov. Dude, har du set min kamp? Jeg synes heller ikke, at Ryan er specielt sjov. Okay, vi kører Ryan Sire. Sire, hun er ret sjov. Jeg synes, de er sjovere. Han har en rigtig fin røv. Øh...
Fuck my shit. I'm pretty bad. Så er det fint. Okay, Symmetra er fint, eller hvad sagde du? Soldier. Nice try. Ja. Eller vent, Soldier eller McCree? Ja, så er det fint. Så skulle jeg sige, bare til syg. Ej, du er stadig syg. Du er sgu da mega god. Er du syg, syg? Nej. Sygt, 100%. Skal jeg hoppe på kanten, er det det, du siger? Yeah. Nej, Hyder, du skal ikke slå dig selv ihjel. Du skal ikke lytte til ham, han er fjols. Ja. Og også lidt ho. Hun har så meget skill i sig. Skal man faktisk aim? Der er de pludselig mange, der ikke kan spille syn mere. Man kan vel godt spille den, bare fordi man ikke kan ramme. Nå ja. Er det omkring mig, det er ikke? Nej, det var det faktisk ikke. Alting handler ikke om dig. Ah, kan du ikke lide damage boost? Tak. Så bliver helt synes, så dør jeg af grin. Jeg ved dog. Er det en sejr, de har? Jeg ved dog, Mercy. Okay, de har... Ja. De har en Sombra. Okay. Må du make over til venstre? Må du make det? Okay. Jeg er hacked. Så er man død. Nej, nice, nice. Jeg recharger min shield her. Tag min shield ned nu. Så er jeg desk. Så er jeg til højre. Jeg har shield igen her. Widowmaker til venstre for os. Hun er lige hernede under. Jeg ved ikke helt, hvor jeg... Bliver vi heroppe, eller hopper vi ned? Widowmaker stadig ned til venstre, tror jeg. Læg. Højre. Er hun på højre? Okay. Okay, vi bliver kontaster, jeg kontaster. Ja, jeg er bare sned. Vi har en Sombra bag os. Jeg er fuld shot. Hvor er der spillet hen? Sombra bag os. Hvor er Sombra? Hvor er hun? Hun er over til højre, hun er til højre på skiltet. Ja, nice. Jeg har brug for lidt heal. Jeg skal nok få heal her. Jeg er hacked. Okay, der er spillet. Jeg kan høre hende her. Hun er tom. Tag lige foran, Tom rain, død. Jeg lå, død. Nej. What the fuck? Shit. Har vi endnu? Nej, der er vi ikke. De har ikke nogen trance. Har de ikke? Nej, de har kun Moira. Prøv at give trance. Så nej, de har slet ikke nogen sen. Nej, det er EMP. Ja. Jamen, så kan jeg bruge mit ulti i fred. Ja. Han tog dog. Nice. Jeg har et sommer bag mig! Løs i halv! Okay, jeg har graf. Okay. Ja, jeg har også... bare godt damage boost. Det er en P. Oh, fuck. Okay. Jeg er død. Nej, jeg skal også. Han tog ned til venstre. Han tog det ene. Han er halv. Vi har 6 tog. Okay, de er, så er det ikke noget rest. Jeg er klar. Jeg er ulte dem bagfra. Ja, der er ikke endnu. Jeg er lige kommet i spawn. Han slår. Ja, der har vi ham. Er der noget? Ulpoint. Nej, gå nu væk. Stor. Okay. Nice. Jeg har en Sombra ved mig. Må jeg rent til venstre i huset? Ja, hun har hacket den lille healthpack op på. Oh, nice. Kom over tilbage. Sombra med pæler. Åh, hydra. Kan du huske dengang, hvor du sagde, at der var en Hunter, der skulle gå tilbage? Oh my god! Han skal gå bag os hele tiden. Så må jeg ikke. Åh, hun er lukket. Ja, jeg er og det bliver givet en gang!
Åh, der smørs jeg lov. Vi er nødt til at dræbe den der zombie, og hun er den eneste, der gør noget for dig selv. Ja, jeg skal til sin Kree. Åh, please help me. Jeg bliver nødt til at skifte den zombie, hun hacker mig konstant. Yeah. Ja, så så går den armere. Åh, oh, jeg fanger med en hamse her. Ja, jeg har ham bare rullet. Hvad så godt? Hvad skal vi gøre mod deres scrap? Jeg tror, det er mere gravel. Jeg tror, vi skulle have spillet en... Godt spørgsmål. Okay, når de har grav op, så spreder jeg bare. Så er man død. Nej, jeg synes det vil sige sådan... Lige om lidt, så skal jeg være virkelig spredt. Yeah. Ja. Ikke lade dem få mere end to. Åh, oh, jeg miss. Ryan død, nice. Ah. Mæssig punkt, mæssig fælder. Hold. Hanzo, Hanzo. Der er en sejr ned til højre, hun er alene. Sejr ned til højre alene. Og så en Moira et eller andet sted, hun går. Ja, de har en Moira bagfra. Nice. Stort. Hvor er bagfra? Ej, ja, jeg så hende lige her. Ja, hun er tilbage. Husk at være spredt, dreng. Husk at være spredt. Ja, det er godt. Du må ikke blive gravel. Han har en svund til venstre, han bliver der med skuslet. Ja, zombie kommer måske herover. Han er hans oppe, eller ikke? MP, MP. Okay, han shatter kun mig, tror jeg. De grab, de grab. Jeg kan ikke risse, jo det kan jeg nok godt. Okay. Der er han så bagved. Han går efter mig. Shadow, shadow mine, shadow mine. Charge mine. Han er død. Jeg dør nu. Jeg stadig med at søge dem, det er altså payload, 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 payload. Ja, men jeg var lige. Au. Au. Han står højre. Det anden finder sig hjemme, og jeg er så ulækker af det. Er der gobbelt til mig? Hvorfor er han har sådan en house pack der? Chill, hvad er sådan det? Jeg har været ud til næste fight. Pum. Så jeg laver, så jeg laver. Okay, vi skal nok tilbage, vi skal nok tilbage. Åh, oh, det er min. Ej, fuck. Fik hende, hva'? Ja, jeg tror ikke, det er fik. Tilbage, Eagle. Ja, jeg kan ikke finde noget at gå. Jeg gør den i væk. Så godt, jeg kan prøve en cheese, shatter her. Ja. Good luck. Ja, fik Hanzo. Charge, fik Rindo. Mercy Resser. Hun fik ikke sin Resser, Så er jeg alene på payload, Jeg har Moira. Jeg har også Mercy. Nice. Kom, vi løber sådan, Greg. Bare kom tilbage. De har nok grav igen, dreng. Ja, skal vi holde den tæt på? Bare være spredt igen. Ja, ja. Ah, ikke holde tæt på, hold bare. Nej, jeg holder langt frem, jeg mener. Væk fra payloaden. Ja, ja, og det er værd at være sæt sammen. Så vi ikke dør på payloaden, så vi dør foran payloaden. Ah, den har så et power. Swamper på vej op, hun er bag. Den bliver hacked. Pas på Swamper MP. Ja, de shatter nu. Nice bomb. Jeg har snart shatter. Hacked. Jeg shatter! What? Jeg slippede ham. Jeg gravel tøj. Ja. Michael! Oh. Lol! Nice! Huge! Oh. Fucking shit. Mæssig. Åh, oh, jeg elsker hej nu. Wow. Jeg bør ikke engang at fejre. Igen, kan jeg høre på dig. Du er vildt. Jeg skal fandme til at spille noget mere soldier. Jeg er klar med F9. Er det sjov, eller hvad? Hva? Fordi du synes, det er sjov? Det er løgn! Ja. Det er ikke mig! Der er noget. Er det der, jeg får? Hva? Hvorfor der?
Ja, wow. Soldier. Wow, so skilled. So skilled, det er jo helt... Det var mig! Det var mit graf. Prøv at se, objective kills. Jeg er en god teamplayer, jeg er på punktet. Ja, jeg er bag dem. Nej. Nej. Jeg vil også lige lide. Jo, det må du aldrig sige igen. Jeg synes aldrig, vi bliver destroyed. Nej. Jeg kunne ikke destroy mig. Kom igen. Hva? Nå, er vi væk fra træning, eller? God weekend. Ja. Eller vent, det var ikke... Jeg var lige gang med at skrive mig om det lige går. Jeg ved. Hans emote, ja tak. Ja, jeg fik sådan en... Ja, tak fordi I gad hjælpe. Så tak. Selv tak. Eller... Jeg er ikke sendt ind, det vidste jeg godt. Ja, hej, tak fordi du bare gad møde op. Yes. Ja, ikke? Du skal ikke spise, jo. Hallo, jeg møder faktisk op tit. Yeah. Når jeg møder op, så kan jeg faktisk ramme nogle gange. Lad være at kigge i killcam, folks. Det skal vi der track distance. Lad være at kigge i killcam efter ult, for det får I ikke lov at se i turneringer alligevel. Nej, tit ikke. For det meste så får du ikke lov at se det alligevel. Så der er ikke nogen grund til at... Hvorfor gør man ikke det? Fordi det er snyd. Nå, ja ja, men det betyder bare, at du lærer at kigge i killcam i stedet for at track det selv. Nå. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yep. Ha. Yep. Ses. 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 Hej.